starter med at introducen producerer hormoner DNRH, og så kan introduceren, som den producerer hormonerne FSH og LH. Så jeg ser her, så er det FSH, som sørger for væksten af folliklen, som producerer østrogen. Når den så har toppet herovre, så får LH til at lave æglæsningen og udvikling af de gule lemmer, som er folliklen, der blomstrer. De gule lemmer producerer østrogen og progesteron, mens folliklen kun producerer østrogen. Her kan vi se, at østrogenniveauet falder. Det er fordi, at når de gule lemmer udproducerer østrogen og progesteron, så kan der mindre celler til denne østrogen, og derfor falder den. Her kan vi også se, at mens østrogen den stiger herover, så stiger LH'en. Det er på grund af, at når der er overfladet mængde østrogen, så sker der positiv feedback til LH. Men når den så falder igen, så er det bare moderat mængde østrogen, så er det, at der sker negativ feedback på både LH og FSH, som vi ser herovre. Under væksten af folliklen kan vi se, at livmoderslimhinden begynder at fyldes med blod. Det er fordi, at kroppen her, den forbereder sig på en udvikling i feber til toppen herovre, og samtidig som at østrogen og progesteron tager. I slutningen så begynder pigen at menstruere, og så over de livmoderslimhinden bliver udløbet af kvinden, som resten af slimhinden. På det her tidspunkt er det også østrogen og progesteronen begynder at falde, hvilket er rimelig slutningen af den cyklus. Nu har det der ikke længere for at gøre negativ feedback på FSH og LH, så vi ser cyklusen kan starte igen, og det hele starter forfra.